Så hvad betyder det, at der er en dansk kirke i Argentina? Ja. Hvad betyder det for jer? Det betyder, at en del, det betyder en del af mit liv. Det er noget, der er der, og som kan ikke mangle. Jeg har gået i kirke, siden jeg var barn. Mine bedsteforældre har taget med og har lært mig, hvad kirken var. Og jeg kan ikke undgå at komme i kirken. Jeg kan ikke undgå at sige, når kirken, den er der ikke mere. Det er noget, som det kan ikke ske. Jeg vil gerne have, at mine børn kommer i kirke. Og jeg vil gerne begrave sig af kirken. Jeg vil gerne have, at mine børn bliver gift i det danske kirke. Jeg vil gerne møde dig igen næste gang i vores fælles menighedsråd. Og det ville ikke være der, hvis kirken ikke var der. Ja, jeg synes, det er meget vigtigt, fordi det er en del af vores liv, og det kommer fra vores barndom. Og der er noget, som er anden, tredje og fjerde generation. Og jeg tror, mine forfædre har aldrig forestillet sig, en af deres efterkommere, 100 år efter, være en kirkes medlem og til at ligge dansk og kunne udtrykke, når I tager på dansk. Men det er nogle gange, det er noget lidt svært at kunne forklare, fordi det kommer fra vores barndom. Det er jeres rødder. Ja, det er noget, som kun skal. Og jeres opvækst. Mine børn elsker at være med til børneklub, eller hvad det hedder. Ja. Altså, de elsker at synge med i salmerne. Ja. Og det er noget, de synes er noget værd at gøre. Det er meget godt. De små forstår måske ikke ret meget af gudstjenesten, men det er en del af det. Ja, jeg kan ikke huske min mor og fars stemmer, fordi jeg var meget lille, da han døde. Men da jeg var 4-5 år, vidste jeg allerede, jeg havde danske rødder, og jeg var en kirkes medlem, en medlem af den danske kirke i Tandil. Mm-hmm. Og vi er meget stolte af vores kirke i Tandil også. Mm-hmm. Ja. Vi er meget stolte af at være danske efterkommere. Danske efterkommere, ja. Mm-hmm. Ja. Selvom vi er argentinske. Rigtig argentinske. Men så er I også danskere? Vi er også danskere. Yeah. Det er vores andet hus. Tak skal I have.